Nej. Spil bolden lidt hurtigere, drenge! Vemmelig! Kom, Marcus, kom, Marcus! Ej, hold nu op, Marcus! Det går for langsomt! Efter nu en anden i stedet for, drenge! Jeg tror ikke, vi skal vente på dommeren. Det er opmærket, at de bliver presset på den anden opstilling og den anden bane. Det er nok. Det er bare sjovt. Så bliver det væsentligt. Hjalte! Helt bredt! Helt bredt, Hjalte! Ja. Vi spiller for direkte, drenge! Fortsæt! Kom ind og pres, ind i hjælpe, August. Ind i hjælpe det her, ind i hjælpe. Thank you.
panik, gutter. Der er masser af tid. Roligt, spiller vi op. Hvordan er August? Banen er meget lille, han skal køre den rundt til pladsen kommer. Det er svært at køre. De kommer alle sammen. Ja, det er rigtigt. Sådan. Fint, Victor. Sådan, kom her, kom i Valde, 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 Valde. Ja, det er nydelig, Valde. Sådan. Ryk, ryk, ned ad linje. Gør det svært. Hold nu med tilbage, det er der. Selv bane, lille dreng!
Victor. Stille og roligt, Måde. Bare spille fodbold. Nå, Kalle. Tydeligere. Godt, Laurits. Fint. Fint. Vinge, der afslutter. Ja, ja. Ja, det er fint. Jo, det kommer hurtigt. Det kommer hurtigt på den her bane. Jeg tror, den ser sådan ud. Den er både mindre, og så er den også fladtrykt, ikke? Godt, Denny. Ja, hvis jeg havde sagen inden kampen. Han havde fire årgange samlet på det hold. Fordi han havde svært ved. Det er også det, der var også for at se, at nogen der er meget stor. Ja. Ja. Det er også fra en anden kulde. Så det når nu prøver vi en ny opstilling, og så prøver at lave noget eller andet. Så nogle gange skal vi også prøve, eller hvis vi ikke tager at gøre det i træningsplanen, så skal man aldrig gøre det. Ja. Altså, lad os være med at køre direkte angreb hver gang. Sådan. Victor. Så prøv at sende Malte afsted. Lidt op, Sivold. Du er hurtigere, Victor. Du er hurtigere, Victor. Fortsæt, fortsæt, fortsæt. Ja, det er fint. Det er ordentligt, det vidste jeg ikke. Det er altså Johan selv, der rammer sig selv. Ja, men han bliver jo også påvirket, at han bliver kritiseret, tror jeg, herudefra. Han er også bare en lille menneske, som også bliver irriteret. Ja, det er jo sådan, sådan er det jo. Man kan jo ikke rigtig bruge det til noget, når jeg står over og skriger, for det sjældent bliver meget bedre. Kom nu, gutter, kom så! Banker bare, kom nu, skal fandt den bold! Det er jo kun at give dem medvind, ikke? Godt, Simon! Sådan, Simon! Nu skal vi godt spille bagud! Spil bagud, start forfra! Sådan! Ryk! Vi skal være lidt mere modige nu, når vi render en anden i vores. Vær lidt mere modige.
masser af plads til indenfor. Kolbe, hold tempo! Godt spillet ellers. Kolbe, kom videre. Du skal bare holde farten. Godt Det er direkte, drenge. Vi spiller for direkte. Kolbe, kolbe videre. Du har masser af plads derinde, Kolbe. Fortsæt nu. Hold fuck, J. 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 Jeg tror, du kan lægge den bedre før. Kom nu. Den tager dig op, og så skal være mere mod på fremad i vandet. Mega vigtigt, tør være mod endnu. Det er fint nok, dyr. Så er vi. Hey, det er godt, Victor. Kom med over, Amanda. Simon. Anton, du ligger her. Anton ligger her. Nej, ligger det der. Valde kommer herude omkring. Nej, det er også fint. Vær klar, fæller, vær klar! Jeg kan ikke få dig fremad. Du er igen, og så det er også værre. Vend det nu, Rød! Fint i rød, fint i rød her! Kør selv, Kolbe. Sæt farten nu. Ja. Godt, Hjalte. Fortsæt, Triller. Fortsæt, pres ham ud af. Prøv nu at møde bolden nu. Det er tredje gang. Vi venter på bolden hele tiden, drenge. Hold for andre spiller. Hold for andre spiller. Kom med op, Kolbe. Ja, sådan. Prøv nu at følge hurtigere. Anton, kom nu. 3 mod 6. Kom nu, Anton. Ja, vi står bag ved dig, alle holdkammerater. Stille og roligt. Det ved jeg jo ikke.
Gustav, kom. Kan du huske at hjælpe ham der? Prøv den. Og i hele mellemrummet skal vi bevæge os. Gør os nu ledige, drenge. Vi skal have den i den der. Sjældent, ikke så ofte man kommer ind, og finder sig helt værst. Så bliver man jo lige pludselig glemt at spille. Så han kan se dig jo. Rigtig, gør den bred, Sofus. Gør den bred. Danny. Kom nu, drenge! Jeg så egentlig ramt i øjefladet. Kom, gutter. Nu skal vi lige have lidt powerplay. Mine overtal, kom. Og frem med min fokus. Godt, Sofus. Vi skifter dig, mig. Kom. Vi kører Malte en pause, Hjalte en pause. Malte og Hjalte. Hjalte, kom ud og få en pause. Hvad er Eddie? Du er masser af plads. Kom så, Kalve. Nu.
lidt røffet. Ah, var det godt spillet, Christoffer? Var det godt, Lav? Spil den! Ja. Her får vi foran, Lauritz. Det er flot! Det er godt, Emil! Nydeligt, Emil! Sådan der, gutter. Sådan spiller man så stille og roligt ud af pres. Og ind i det igen. Han er der. Ja, tak.
bedste. Kom, Jonathan! Start, Jonathan! Nej. Den hopper der også rundt. Man kan også. Anton, du får Emil ved siden af dig nu. Er det på højre eller venstre side? Ja, venstre side. Så var jeg ikke, jeg er død. Prøv at rykke i over på sidste plads. Spiller forbi pres, dejligt. Ej, vi spiller os ind i pres, fordi... Nej, hvor tager Hjalte. Bare skub lidt opad, Malte. Sådan. Det er lige meget, Malte. Skift mig. Ja, kom. Victor, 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 Victor. Dybden, Victor. Jeg løser stærkt, Sofus. Er der indkast eller fødselbejde? Prøv lige igen, dommer. Kom rundt, hold dig indkast. Sådan i alt det. God tæmling. Ja, takling. Ja, sådan i. Det var forfra, gutter. Ja. En god fodbold, det der rød. Rigtig godt indlæt, Lav. Ah, spil den bagved, det er okay. Hvad gør man nu? Han laver en redning, og så gør du målspark.
Den film må vi også have. Ej, det er simpelthen så sjovt. Det er simpelthen så dejligt, du gør det. Ja, det er jo ikke sådan noget dokumentation på efter, ja. Nej, men det er sjovt i forhold til, til at sidde og kigge på det, du ved, i gang, og så lige tage... Okay, få fritvejsolen! Men de får ikke nogen krop. Ja, det er ret sjovt. Det var lige ved at tage kortet. Ja. Prøv at se, hvad siger du om? Det er helt vildt. Hjalte, hold op! Hjalte! Hold nu, bøtte! Hjalte, det er så godt! Det er nu fodbold i stedet for den her. Simon, kan jeg ikke få en trøje på? Det kan sgu ikke se, at jeg har brugt en tanke på at køre en bus. Uden der er udenbå trøje på midt over. Fint nok, Hjalte! Kom så lav! Ida! Ja! Ja! Sådan! Sådan! Yes! Så kan de fandme lære det, mand! Kom, Jol, så skubber vi lidt opad. Der er god tid, så hold den gode spirit. Den er ude, dommer. Den er ude. Nej, det er fint, Akut. Det er fint. Ja. Godt, Simon. Godt, Lærke. Du, Lærke. Det er stærkt arbejde. Godt, Simon. Det er vores kæster. Nummer 29. Valde. Kold med indland. Nummer 29. Den er, den er. Fart, Gudder. Fortsæt nu. Fortsæt. Sovus. Ja, Simon. Nej. Kom, kom, lad nu være med at komme til bold. Spille fodbold. Spille fodbold, de røde. Det er jo helt. Spille fodbold nu. Gutter, luk og spil videre. Det er også der foran. Samle. Samle. Kom, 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 Jalle, kom. Sådan råber det, Simon. Nu skal du ikke tage dig af. Vi kan alle sammen have en dårlig dag. Det er okay. Jamen, jeg så ikke, at det var hjørnet, så jeg ligger næsten.
Det er fint, Malte! Det er flot, det der. Ah. Oh, det er fint. Det var sgu godt ud, og så lige pludselig lignede det. Det er flot. Godt arbejde, Hjalte. Det er flot. Det er en fornøjelse. Hvad er klokken? 34, der er vi spillet, ikke? 6 minutter igen, eller sådan noget. Undskyld, det videre. Det er godt, Emil. Kom, kig på stillet, Emil. Kig på land, kom på plads. Kom på plads, de røde. Kom på plads, kig op efter de blå. Gå ikke længere tilbage til feltet, Johan. Kom, vær klar. Emil, kig i så er det vist, så er det vist mere træthed efter den. Stærk choppe. Tag den Emil, tag den Emil. Rolig. Tag den Emil. Få det Emil. Det var den første rejse-choppe. Kom Anton, lige bag Anton. Og han er egentlig til tønneste på holdet. Jeg tror ikke, hvad der sker. Der var aldrig, der var flere af dem. Han bare sætte den til at sparke den op og så. Han holdt sig i ryggen. Det ved jeg. Jeg tænkte, at han tog. Flot, Laurits. Flot arbejde, Lau. Godt job. Godt job. Godt job. Sådan der.
kom, op og dame. Hop, kom, kom, kom. Fortsæt, fortsæt. Ej! Tia, det er jo en... For fanden, det er jo mand, mindst det er så dårligt.